Hej folkens. Jeg vil lige lave en lille kropsked til jer, men fordi min station er pakket ned, så bliver det lige herfra. Så det vil lige mens jeg prøver ikke at køre mig selv i smadre. Hvad hedder ham der iværksætteren, der altid laver videoer sådan her på YouTube? Det er sgu da meget smart. I weekenden, nu, lige om lidt, der kører jeg til Bredebro og kaster Bredebro-lagen. Det bliver nice. Og de har sat de lavet et lille studie dernede og sådan noget, så det lyder rigtig fedt. Og så skal vi selvfølgelig også kaste en masse League of Legends. Så hvis du har lyst til at se med, så er det altså lørdag i morgen. Og jeg tror, vi starter kl. 12 af. Det bliver på Bredebros Twitch-kanal, så den skal jeg nok smide et link til, så I kan se i beskrivelsen. Men det var det hele. Vi ses!